Kan du huske dengang, du startede som elev i Japansen? Hvor var det jo henne? Jamen, det var på Square Hotel. Ja. Hvor mange år er det siden? Det er en 11-12 år siden. Det er mange år siden. Ja. Jamen, jeg er jo på Steelhouse i bookingen i dag. Ja. Hvor, at da jeg var på Square Hotel som elev, der var det jo receptionen. Ja. Og så da vi skulle åbne Tivoli Hotel, så tog du jo faktisk med herned. Ja. Der havde jeg godt nok også været et andet sted først, men der var du med herned sammen med dem, alle de mennesker, der skulle åbne Tivoli Hotel. Ja, det der kendetegner koncernen, som jeg ser det, det er, at man har en virksomhed, som er en samling af en hotelgruppe, som bedrevet som individuelle hoteller, men som stadigvæk har et enormt fællesskab på tværs af koncernen. Jamen, altså igen med, at der er muligheder, der er kontakterne, altså hvis jeg vil udvikle mig, hvis jeg vil prøve noget andet, så har jeg mulighed for at spørge ind til det og sige, at jeg kunne godt tænke mig at prøve kræfter med noget andet. Så er der en åbenhed og en hjælpsomhed i det, ikke? At man bliver båret med videre. Hvis der er en medarbejder, der for eksempel har et ønske om at prøve noget andet end at være på TV-hotellet, så er der jo mange muligheder. Så er der forskellige typer af hoteller i virksomheden, som bliver drevet på ud fra nogle af de samme værdier, de samme normer. Men det er forskellige produkter, man arbejder på. Man kan arbejde på TV-hotellet, hvor man kan have tusindvis af mennesker til møde og til overnatning, eller man kan arbejde på 71 Nyhavn, som er et butikhotel nærmest. Så der er mange forskellige muligheder for at arbejde på forskellige steder. Man kan tage på Steelhouse, som er helt tredje. Som skiller sig helt ud, som er et hostel. At det er blevet en stor familie, at fordi folk har været der i mange år og bliver der. Så derfor kender vi jo hinanden på kryds og tværs, og det er jo også på den måde, man kan komme videre, ikke? Hvis man ønsker det.